Ja, så er vi nået til vejen, og det var dagens opgave. Det var så 540 km faktisk på uret. Og klokken den er 6, lidt i 6, og vi kunne faktisk gøre det på 9 timer, men vi blev nødt til at holde ind, da vi havde fejlet, eller jeg havde fejlet lidt i min første køreperiode. Der skal ikke meget til, for at det resulterer i, at vi skal holde en ekstra pause. Men,